Jeg bestiller et snart. I dag i hvert fald, der skal vi prøve at se, om vi kan lave en tail whip og en 360. Så ja. Ja. Du begynder bare. Tail whip. Okay, skal vi skifte sådan? Ej. Hej igen. Nu er det bare fordi, at William han er lige over at hente noget stearinlys, som vi kan putte den her på den her stang, så vi kan grind. Jeg ved ikke, om det går så godt. Hey, man kan se, at han kommer derovre. Ja, han er meget lille. Han kommer kørende nu. Vi venter og ser, hvad der sker på det. Aha. Hej igen. Det blev desværre ikke til noget. Jeg er kommet ind igen. Det der med stearinlysen. I må have en fortsat god dag. Haha.